Okay, alle sammen. Ikke? Hvad skal jeg lave ud af den her? Kunne jeg lave en pistol? Ligesom pistolgrønne ting? Det ved jeg ikke, men det jeg kommer til at prøve, det er at lave en, man skal have hold i. Bare det her. Så jeg starter med gun, så jeg starter med... Nej, vi starter med... det. Og så går vi down like this. Okay, and then I have... Undskyld, fordi jeg ikke viste jer det. Det var ikke meningen. Men det var fordi, at... Ja, undskyld. Det er meningen, jeg skal vise min video. Det er ikke meningen, jeg skal gøre alt det der. Ligner det her en gun? Skriv i kommentaren. Og jeg skal gøre sådan her. Jeg synes, det skulle være ret fed. Kan du sige, den er fed? Bare lige det her. Det gør ikke noget. Og så kan man bare lige gøre sådan her. Nej. Og så er det bare lige min Among Us. Og det er lige meget. Det er bare der, fordi det er pynt. Jeg vil rigtig gerne have abonnenter, så jeg kan have livestream til jer. Kan I huske det? Det er jo bare det der med... Den er okay god. Næste gang, så kan jeg lave alt muligt. Skriv, hvad jeg skal lave næste gang. Med sådan en her. Jeg bestemmer helt selv. Det kan være en af jer, hvis I skriver nede i kommentaren. Og I må gøre præcis, hvad jeg har lyst til på abonner-klappen. Slå den, kys den, smash it, slå den, sprak den. Bare tryk på den. Og like den. Videoen. Det er mega godt, I gør det. Tak fordi I kigger med, men ja, det er, der er lidt tid tilbage. Så. Næste gang jeg laver en video, så er det jer, der bestemmer, hvad jeg skal lave på den her. Og jeg kan lave et hjerte på den her. I bestemmer 100% selv, hvad I vil lave med den her. Jeg skal lave et hjerte. Jeg skal lave